Aftens dommer er Mick Bates fra England. Erfaren dommer og har dømt rigtig mange internationale løb. Startmarshal har vi klar. Lars Gunnestrup. Fast inventar her i Vojens. Heat nummer 1, Damian Balinski, Tobias Rune, Jonas Davidson og danske Bjarne Petersen på bane nummer 4. Og det er Bjarne Petersen fra Danmark, der har taget starten. Han er i front, og på anden pladsen er det Damian Balinski. Og Tobias Rune, tyskeren, er kommet forbi svenske Jonas Davidson, men en fantastisk start her af Bjarne Petersen. Ja, man må sige, at Bjarne fik en forrygende start på første heat med ude på bane 4 og ind over de andre 3 ned i første hjørne. Det kunne ikke være bedre for ham. Er det skarpheden, Jesper, han har fra ligaløbene, og at han er Grand Prix-kører, at de der starter, er han lige 10% eller 20% bedre end de andre? Man kan i hvert fald sige, at det er en fordel for, om han kører Grand Prix, fordi det er en helt anden game som almindelig ligakørsel, så han er jo vant til at sætte sig de 20% ekstra op. Og vi går ind i det sidste sving her. Er det Balinski, der presser på, men Bjarne Petersen vinder det første heat og tager 3 point. Nummer 2 blev Damian Balinski, og så var det tyske Tobias Rune, som blev nummer 3, og Jonas Davidson indkasserer altså 0 point. Og så Lukas Strømmel, tjekken, som har været tidligere Grand Prix-kører, og så har vi Niels Christian Iversen, der har været ude at spille i 5 uger, haft en skade, men nu er han altså tilbage. Det har været en kamp for ham at nå det her, men altså heat nummer 2, det er dansker opgør. Kenneth Bjerg, start nummer 1, placering i rød hjelm fra Royce Lane på bane 2, og så er det Lukas Strømmel på bane 3, og Niels Christian Iversen på bane 4 med sort-gul hjelmfarve. Og starten går. Det er Niels Christian Iversen, der skyder afsted fra yderbanen. Kenneth Bjerg, danskeren på anden pladsen. Dansker 1-2, der det ser ud som om bane 4 er super god. Jesper. Ja, man kan jo sige, at her i de første par heat, der har du set bane 4 været rigtig god. Det er ligesom belægningen er lidt blødere ude i banen, og Iversen, han kører en rigtig flot hjem. Han jagter ham hårdt og prøver hårdt ind under, for der er ikke så meget belægning ude i banen endnu, så han kan gå ud og få mere fart på, men det kan være, det kommer senere i løbet. Så bliver Royce Lane overhalet af Lukas Strømmel. En omgang tilbage. Iversen i front. Kenneth Bjerg skarpt efterfulgt med den røde hjelmfarve. Lukas Strømmel på en 3. plads, og Royce Lane er kommet ned på en 4. plads. Og nu har vi det sidste angreb for Kenneth Bjerg, men det bliver Iversen vinder Bjerg-toer. Og Lukas Strømmel på en 3. plads, og australieren Royce Lane må sige farvel og tak til point i hans første heat. De tidligere Grand Prix-kører og sølvvinder ved U21 VM-finale tilbage i tiden, hvor du, Jesper, blev verdensmester U21 i 1997. Så har vi lidt af en veteran med, og det er Steve Johnston, som man bestemt ikke skal glemme. Han er 35 år, den ældste mand i feltet, og så ude på bane 4 i gult er det Lobos Tomaszek fra Tjekkiet. Tomaszek, som er den yngste, der er med her, blev nummer 15 ved U21 VM-finalen for en uge siden i dag. Heat nummer 3. Lindgren, Dobruki, Johnston. Og ude fra yderbanen er det den unge tjekke, der skyder afsted. Tomaszek, der har lagt sig i front. Frederik Lindgren på en anden plads. Og Jesper, det må være lidt af en overraskelse, at den unge tjekke Tomaszek har lagt sig i front i det heat her. Ja, men det er utroligt flot. Han kører utrolig stærkt, når han er foran. Jeg har kørt mod ham i England og i Polen. Så når han først kommer foran, er han en rigtig god kører, så nu kan vi se, hvor hårdt Frederik Lindgren han jagter ham, men han kan ikke have lidt på ham. Ja, det er flot kørt. En omgang tilbage, og det er fortsat tjekken, den unge tjek, der er i front. Tomaszek, Frederik Lindgren på en anden plads.
Rafael Dubruki fra Polen på 3. plads, og så er det Steve Johnson, som slutter af. Det bliver Thomas Schick, som tager hitsejr. Frederik Lindgren på en 2. plads. Og så Rafael Dubruki fra Polen på en 3. plads. Og sidst blev det så australieren Steve Johnson. Kasper Schick fra Polen, som blev nummer 2 i det polske Grand Prix Bydgoszcz efter Thomas Golub i sidste lørdags. På bane nummer 2 skal vi have russeren Renat Gafour fra Rusland. Og bane 3 er det så Denis Gitsa-Tauling fra Rusland ligeledes. Og så har vi på yderbanen canadieren Kyle Ligul. Der er lidt skubben ned i første sving, og der er et styrt. Og det er altså Kyle Ligul fra Canada, der ryger ned, og så må vi se, hvad dommeren siger til den. Får den lige på sløv om lidt. Det ser ud til, at han er OK. Ja, det så ud til, at han blev lidt overrasket. Han var først nede i hjørnet. Og helt fra Canada, Jesper. Ja, det er lang vej. Her kommer sloven. Lad os lige tage den en gang, Jesper. Hvad er det, der sker i det første sving? Man ser igen ude for bane 4, han laver en god start jo, men lige da han går ind i svingen, der drejer han meget hårdt til venstre, og så Gafour kører i siden på ham, og han kører rundt om sig selv. Og jeg kan se heroppe fra, at den engelske dommer Mick Bates har valgt at udelukke canadieren Kyle Ligul. Og Jesper, er det korrekt, synes du? Jamen, det synes jeg. Han holder jo ikke en pæn linje ned i første hjørne. Han drejer lige pludselig hårdt til venstre. Og jamen ja, du kan ikke skifte så meget bane ind til første hjørne. Altså, han kører rundt om sig selv. Han kører for hårdt ind i svingen, så det vil jeg sige, det er hans egen skyld, han står af. Og der kom ordene fra B. Jensen, som vi har i boksen i aften. 30 år gammel snart. Og var lidt uheldig med maskinskade i kvalifikationen. Ja, jeg lå... hvis jeg vandt mit sidste heat, så var jeg blevet en 3'er i kvartfinalen oppe i Sverige. Men en maskinskade gjorde, at... Professionel kører fra Sheffield i England. Men altså, vi skal i gang med heat nummer 4. Med en omstart med udelukkelse af Kyle Ligul fra Canada. Bane 1, Krzysztof Kasperczak i rød. I blå hjelmfarve er det Renat Gafour fra Polen. Og så Denis Gitsa-Tauling fra Rusland på bane nummer 3. På papir, der burde det her være en easy run for Kasperczak, men russerne... De kan have med at overraske indimellem. Og der går starten. Kasperczak kommer ikke med. Det er i blå hjelmfarver. Renat Gafour, der er i spidsen. Og Krzysztof Kasperczak er helt nede på en 3. plads. Meget, meget overraskende. Ja, det var en rigtig god start for Gafour, og jeg ser hans landsmand, han jagter ham hårdt. Kasperczak blev kørt agterud. Det er nok lidt af en overraskelse, vi så her sidste weekend, hvor min far han havde cyklen. Gitsa-Tauling er kørt godt op i banen og har en kamp med landsmanden. Og det er jo noget af en overraskelse at se det her, at Krzysztof Kasperczak er nede på en 3. plads, hvor de kører ud nu på den sidste omgang. Er det fortsat russerne i front. Renat Gafour fra Polen. Gitsa-Tauling fra Rusland på en 2. plads, og så er det Krzysztof Kasperczak. Og det holder sådan. Det blev en flot heatsejr til russeren. Altså 3 point til Renat Gafour fra Polen, fra Rusland, og 2 point til Denis Bjerre i hvid. Og Bjerre får lavet en god start på bane 3. Det ser ikke ud til at have været den bedste indtil videre i aften, men han laver om på oddsene. Her er lining op til heat nummer 5, og det er Kyle Ligul fra Canada i rød og bane 1, og så er det Damian Balinski med blå på bane 2. Kenneth Bjerre, bane 3 i hvid,
Og så på yderbanen med gul hjelmfarve er det Steve Johnson fra Australien. Kenneth Bjerre er rimelig med ned i første sving, men det er altså Damian Balinski, der har lagt sig i front. Bjerre presser på ydersiden. Er i hård kamp med Polak. Nu kommer Kenneth Bjerre på indersiden. Men det er fortsat Balinski i front. Kenneth Bjerre på en anden plads. Steve Johnson er på en tredje plads. Og der er ikke ret meget luft mellem de to kører. Kenneth Bjerre prøver at køre ud på ydersiden. Det var en skam, at der lige har været banen til. Nu kommer han. Det var fandme flot. Det var rigtig flot. Det var rigtig flot kørt af Kenneth Bjerre. Det er tilladt at komme med de ord, Jesper, når det er godt. Her kommer han. Kenneth Bjerre kørt forbi. Sådan skal det gøres. Der er hjul på lægterne. Ryg nummer 5 og hvid hjelmfarve. Kenneth Bjerre, hvor han går ind i det sidste sving her, har han lagt sig i front og indkasserer 3 point. Kører forbi Damian Balinski. Sådan. Rigtig flot kørt. Sådan skal det laves. 3 point til Vestjyden. Bjerre og punch i luften. Det er der plads til. 2 point til Damian Balinski og et enkelt til Steve Johnston fra Australien. Og så sidst blev det Ryttergården. Han har kun sat 1 point til. Det er sådan, det skal laves. Heat nummer 6 i rød hjelmfarve. Renat Gafour fra Rusland. Frederik Lindgren. Knap så god en start i hans første heat. Og så har vi på bane 3 i hvid hjelmfarve Tobias Krona fra Tyskland, som er et varmt emne til Grand Prix i Schalke. Altså på Gelsenkirchen Stadion. Det sidste Grand Prix. Og på bane nummer 4 har vi så tjekken Lukas Strømmel. Og det er Frederik Lindgren, der har lagt sig i front. Men nu bliver han kørt forbi af 2 kører. Og det er i den gule hjelmfarve Lukas Strømmel, der er kommet i front. Og det er russeren Renat Gafour, som vandt hans første heat, der er på en anden plads. Lindgren er endnu en gang i vanskeligheder. Ja, man må sige, det ser ikke godt ud for Frederik Lindgren. Laver en god start, men vi har kørt forbi af 2 kører allerede på første omgang. Så jeg tror, han skal ud og lave lidt justering på cyklerne. Så kommer Lindgren. Der er hul. Man kan Gafour svarer igen og ligger sig ind over ham. Lindgren prøver på indersiden, hvor de går ud på sidste omgang. Lukas Strømmel, tjekken i front. Gafour på andenpladsen, og Frederik Lindgren er blevet hægtet af endnu en gang, hvor de går ind i det sidste sving. Det bliver en heatsejr til tjekken. Lukas Strømmel. Renat Gafour fra Rusland tager 2 point, og så er der et enkelt point til Frederik Lindgren fra Sverige. Og 0 point endnu en gang til Tobias Krone fra Tyskland. Nogle danske deltagere med. Og skal vi se på bane 1. Polakken Rafael Dobruski fra Polen. Dobruski har lavet 1 point i hans første heat. Han er op mod landsmanden Krzysztof Kasperczak. Han holder på bane nummer 2. Han har også kun 1 point fra hans første heat. Bane nummer 3 er det Roy Slean fra Australien, 0 point. Og så på yderbanen i den gule hjelmfarve har vi svenskeren Jonas Davidsson, også scoret 0 point. Det er nu de her 4 kører skal op og have nogle point, hvis de skal kvalificere sig til næste års Grand Prix-serie. Og starten er gået, og det ser ud til, at det er Rafael Dobruki, der har lagt sig i front. Jonas Davidsson i gul. Svenskeren presser på. Dobruki fortsat i front. Faktisk en god start for Jonas Davidsson og Dobruki her, og de racer hårdt begge to. Nu kommer Jonas ind under, det er rigtig flot kørt af ham. Her kommer han, Davidsson. Dobruki afviser. Davidsson prøver på inderbanen. Vi har set ham i VM-holdets sammenhæng tidligere, at han er en fantastisk kører, der læser spillet hele tiden og finder nogle huller. Dobruki har sat afstand ned til svenskeren nu. Kasperczak presser på. Kasperczak overraskende ned og rundt bag det igen. Han er oppe på en 3. plads. Roy Slean er sidst. Og der er en halv omgang tilbage. Det ser ud til at blive en polsejr. Rafael Dobruki vinder heat nummer 7. Jonas Davidsson blev 2, og Krzysztof Kasperczak fra Polen tager 1 point.
Og så er det altså 0 point til Australien. Royce Lean, som indplacerer sidste plads. Tungen lige i munden. Her er lining up til heat nummer 8. Det sidste heat inden alle kørerne har været på banen 2 gange hver. Bjarne Petersen i rød. Niels Christian Iversen på bane 2. Så er det Tomaszek fra Tjekkiet på bane 3. Og Gitzo Taurin fra Rusland på yderbanen. Tomaszek vandt hans første heat, og Gitzo Taurin fik 2 point. Og så har vi altså Bjarne Petersen, Niels Christian Iversen, begge med heatsejr. Så det er altså top guns, den her. Ja, det er svært, når man gerne har en begge til at vinde. Det er meget svært. Heat nummer 8, mine damer og herrer, det er Vojens Speedway Center. Det er september, og det er koldt. Knap så god en start på danskerne. Niels Christian Iversen puffer den væk. Han er i front. Bjarne Petersen på sidste pladsen. Bjarne Petersen kører langt op i banen. Det er Tomaszek fra Tjekkiet på en anden plads. Og fik vi Bjarne forbi russeren, det var rigtig godt. Han kæmper hårdt. Han var forbi. Bjarne kæmper med Gitzo Taurin. Kom så, Bjarne. Han er over det hele. Nu kommer han. Helt ind i kridtstregen. Sådan, Bjarne Petersen. Det er et vigtigt point, det her. De går ud på sidste omgang. De er en meget, meget hurtig Niels Christian Iversen der i front. Tomaszek fra Tjekkiet på en anden plads. Kan Bjarne Petersen nå op og køre forbi ham? Han presser meget hårdt i det sidste sving her. Nu går han op i banen. Han prøver meget, meget desperat. Skal det lykkes? Det gør det ikke. Niels Christian Iversen kører 3 point hjem i flot stil. Tjekken Tomaszek får 2 point velfortjent, og så et enkelt point til Bjarne Petersen. Og 0 point til russeren Gitzo Taurin, som indkasserer en sidste plads, og altså 0 point. Men et fantastisk godt heat. Og her har vi altså pointstillingen på nuværende tidspunkt, og det ser godt ud med danske øjne. Det er Niels Christian Iversen, som fører med maksimum 6 point. Skarpt fuldt af Kenneth Bjerre med 5 og Kafur fra Rusland og Tomaszek fra Tjekkiet også på 5 point. Og så har vi altså Bjarne Petersen på 4 point. Hænger selvfølgelig lige lidt udenfor, men der kan ske meget endnu. Vi er allerede ved at gøre klar til Grand Prix-serie. Og her har vi altså lining up til heat nummer 9, hvor Lukas Strømmel er i rød. Han har altså 4 point med sig, og så er det Denis Gitzo Taurin fra Rusland, som har indkasseret 2 point. Og så er det Damian Balinski fra Polen på bane 3 i hvid. Han har altså 4 point med sig. Og på yderbanen har vi så Rafael Dobrowski fra Polen, som har 4 point. Start Marshal Lars Gundestrup vil gerne have kørende frem til heat nummer 9. Og der går starten. Det er på lakken. Rafael Dobrowski, som har lagt sig i front. Der er kamp om pladserne. Lukas Strømmel på en anden plads. Så er det Damian Balinski på en tredje plads. Strømmel presser på. Han er kendt for at være en hård kører. Aggressiv. Han presser på indersiden. Dobrowski i front. Strømmel prøver på ydersiden. Der er Balinski. Her kommer Strømmel. Det er rigtig flot kørt af Drømmel. Han jagter Dobrowski rigtig hårdt og kører udenpå og indenpå. Nu prøver han udenpå igen. Det er en omgang tilbage. Drømmel stiller den lidt på tværs der. Prøver sidste forsøg for at køre forbi Rafael Dobrowski. Dobrowski går langt op i banen. Drømmel prøver på indersiden. Det bliver Pols sejr. Rafael Dobrowski tager 3 point. Og så er der 2 point til tjekken Lukas Strømmel. Et enkelt point bliver der til Damian Balinski, og 0 point til Denis Gitzo. Det er for kendt at få komme foran Lubos. Og selvfølgelig vinde heatet. Og Lubos Tomaszek fra
Chikit, som starter på bane 1, har jo gjort det helt fantastisk. Har altså kun sat et enkelt point til. Vi har så heldigvis set tidligere, at bane 2 skulle være god. Men her er lining op i rød bane 1. Lupus Tomicek fra Chikit. Kenneth Bjerre på bane nummer 2. Christoph Kaspersjak Polen på bane 3. Og på bane 4 i gul hjelmfarve er det tyskeren Tobias Kroner. Og det er en super start fra Kenneth Bjerre. Han er rykket. Han er i front. Og Kaspersjak presser på nu, prøver at køre op i banen. Der er en hård kamp om andenpladsen med Tomicek og Kaspersjak. Tomicek på andenpladsen. Bjerre stadigvæk i front. Kaspersjak presser på nede bagved og lige ved at blive overhalet af tyskeren Tobias Kroner. Kenneth Bjerre i flot stil langt op i banen nu. Ja, han kommer lige op på kanten af døden og kører og får rigtig godt fart i cyklen. Han er snart foran med en lang side nu. Tomicek må jeg nok sige, at han blev ved med at overraske i aften, og indtil videre er Kaspersjak en skuffelse, må man sige. En omgang tilbage, og jeg tør snart ikke håbe det her, hvis det bliver ved med så meget dansk succes i aften, så kan vi rent faktisk godt ende med at have 3 danskere i top 3. Men altså heat nummer 10, Kenneth Bjerre tager heatsejren. Tomicek fra Chikit blev 2'er, og meget, meget skuffende. Christoph Kaspersjak laver hans tredje plads, så altså kun 3 point. Det er nok ikke nok, at han kan gå hen og kvalificere sig videre i aften. Jeg tror, racet er kørt for ham til videre. Og det er russeren på bane 4, Renat Gafurov. Han har kun sat 1 point til. Han er ude på bane 4. Den er slet ikke så dum. Iversen i rød. Johnston, Davison og Gafurov på bane nummer 4. Iversen er med. Han har taget starten. Han er lige oppe i det løse belægning. Det er... han stejler! Johnston i front. Iversen satte den lidt over styr der. Nu presser han på ude på ydersiden, men det er Steve Johnston i front. Iversen på en anden plads. Jonas Davison er 3'er. Iversen presser på. Det var ellers en skam. Han var ved at lægge den an til at køre forbi Steve Johnston allerede første omgang, men får så løft på. Men han kommer nu. Rigtig flot kørt af Puk. Niels Christian Iversen. Puk har lagt sig i front. Fantastisk forbikørsel. Han lavede fejlen, men han tog den tilbage igen. Her hvor de går ud på det sidste omgang af heat nummer 11. Det ser jo fremragende ud for Puk, og han har rigtig godt fart i cyklen. Det er godt det her, det er dejligt, og det er dansk. Steve Johnson bliver presset af Jonas Davison i de sidste sving. Men det bliver Niels Christian Iversen fra Danmark, der tager heatsejren. 2'er Steve Johnson, som får 2 point. Et enkelt point bliver det til Jonas Davison. Og så bliver det altså 0 point. Lidt overraskende til Renat Gafurov fra Rusland, som egentlig faktisk kun havde sat et enkelt point til inden hans 3. heat her. Men sådan skal det laves, Jesper. Ja, men det var rigtig flot kørsel. Det er i gang med heat nummer 12 her. Og der er det således, at så har kørerne været ude på banen 3 gange hver. Vi har Bjarne Petersen. Han har altså 4 point. Har sat 2 point til i hans 2 første heat. Og det er vigtigt for ham nu med en heatsejr for at komme med op. Han starter på bane nummer 2. Og så har vi i rød, der har vi canadieren Kyle Legoult. Han starter på bane nummer 1. Og bane 3 er det Frederik Lindgren fra Sverige. Og så er det Royce Lane fra Australien på bane nummer 4. Og Bjarne Petersen kommer ikke lige med de første par meter fra starten, men får presset sig rigtig godt igen og i front. Petersen fører. Han bliver presset af Frederik Lindgren på inderbanen nu. Lindgren presser. Han presser. Bjarne Petersen kæmper. Han er i front. Petersen, Lindgren, Royce Lane på 3. pladsen. Lindgren stejler. Og det giver lidt luft til Bjarne Petersen. Lindgren, han blev ved ud i det løse belægning for at prøve at bygge fart op, men Bjarne ligger perfekt lige på kanten af det glat, og så op i det løse ud af svingene. Det kan ikke være bedre. Det er rigtig flot kørt af Bjarne. Lindgren kæmper hårdt bagved, men har ikke nok fart i cyklen. Rigtig flot kørt af Bjarne. Og en omgang tilbage. Bjarne Petersen fra Holstebro er i front. Frederik Lindgren presser på. Royce Lane er hægtet ned på en 3. plads. Her kommer han. Petersen tager 3 meget vigtige point. Lindgren 2.
Royce Lane fra Australien et enkelt point. Og Kyle Legault fra Canada må indkassere 0 point. Heat nummer 13 skal vi til i gang med Australiens Royce Lane. Tomacek fra Tjekkiet på banen 3. Gasfor fra Rusland. Og så har vi på bane nummer 4 Balinski. Og han udgår. Damian Balinski er udgået med maskinskade i startøjeblikket. Og det er altså Royce Lane, der presser meget hårdt på tjekken. Tjekken er fantastisk godt kørende. Lukas Tomacek. Det bringer ham altså op på 10 point, hvis han kan holde den her. Han er måske nok den, der presser hårdest på danskerne pt. PT er det ham, der ligger tættest på danskerne med de 3 point her. Det er... Ja, jeg er noget chokeret over. Vi er nummer 15 lige nu inde i 20 VM-finale, og så komme i en grand final til Grand Prix-kval. Det er rigtig flot kørt. Ja, det er, må vi sige, utrolig stort. Han har haft en lang gang også for at nå hertil, og det må vi jo tage hatten af for. Det har været et slid uden lige. Men Tomacek fra Tjekkiet kommer ud af det sving her, indkasserer han 3 point og 10 point. Alt i alt. Så det luner gevaldigt for ham. Fantastisk godt kørt af tjekken. Og han indkasserer altså 3 point. Sådan skal det laves. Han indtil videre, og så på yderbanen Rafael Dubreuki, og han har 7 point. Det er vel et uhyre vigtigt heat, det her for Iversen. Og vi skal jo gerne have Dubreuki lidt ned i rækken. Ja, det vil være rigtig dejligt for Iversen at vinde den her heat over Dubreuki. Det vil hjælpe de andre 2 danskere, så vi krydser fingre for Buk. Heat nummer 14. Iversen er kørt. Nej, hvor er det dejligt at se. Han er så knivskarp i aften. Ja, det må vi sige. 5 ugers pause og stadigvæk skadet. Første gang tilbage rigtig på banen. Man sidder her for hele gåsehud på hele kroppen. Ja, at se Buk køre så flot. Det er dejligt at se. Og det er også godt for både Kenneth Bjerre og Bjarne Petersen, at Dubreuki sætter point til her. Niels Christian Iversen fører. Dubreuki på en anden plads. Og han er jo kørt. Han har rigtig fået fart i cyklerne nu. Det ser rigtig godt ud for ham. Der er jo ikke en, der kan røre ham. Og Tobias Krone fra Tyskland er udgået med maskinskade. De er kørt ud på sidste omgang. Iversen er langt i front. Han er næsten over en halv langside foran her, hvor han kører ud af det sidste sving og tager endnu en heatsejr. Sådan, og 12 point maksimum er han op på. Rafael Dubreuki fra Polen får 2. Og så bliver der et enkelt point til Kyle Legault fra Canada, som indkasserer hans første point. Hvornår skal han skal først ud igen? Han skal ud lige efter pausen. Ja, det er svært. Men jeg håber, de gør alt, hvad de kan dernede, og det bliver i hvert fald vigtigt for ham at komme på den samme cykel. Den går rigtig godt for ham. Vi krydser fingre. Vi skal i hvert fald til at i gang med heat nummer 15, og det er Gita Tsaulin fra Rusland på bane 1. Jonas Davidsson, bane nummer 2. Frederik Lindgren på bane 3, og så er det Danmarks Kenneth Bjerre, den mindste mand i feltet, på bane 4 i gul. Og det er Kenneth Bjerre, der er i tæt kamp. Øj, hvor er der styrt. Nej. Øj. Han var i nærkontakt der med Frederik Lindgren. Jesper, det kan godt koste styrt det her. Lad os nu håbe, at han er ok, og der bliver en omstart. Se, Kent laver en god start ude fra bane 4 og lægger den ind over Frederik Lindgren. Drifter lidt forbi svinget. Og Frederik Lindgren jagter ham hårdt. Han står lidt på tværs der og ret cyklen op. Ja, han får en skub af Frederik Lindgren og drifter ud og i barrieren. Ej, det var synd for ham. Jeg kan se, at han er blevet udelukket. Jeg kender Bjerre er blevet udelukket. Nej. Den er hård, man måske opbærer. Kent, han står på tværs midt i svinget, og
Og Frederik Lindgren, han kører hans linje. Det er jo ikke fordi, han kører ud i siden på ham. Det er fordi, Kenneth, han står på tværs. Hvor er det ærgerligt. Ja, det er et surt show, det her. Vi må i hvert fald konstatere, at den engelske dommer, Mick Bates, har udelukket Kenneth Bjerre. Jeg kan godt forstå, at han er lidt op at køre over det der. Lad os se, om vi kan se nogle andre vinkler her. Landstræner Jan Stigman ude ved ham, for at få ham beroet lidt. Svenskeren Jonas Davidsson, og på bane 3 er det så Frederik Lindgren, som bestemt ikke er den mest populære mand i Kenneth Bjerres lejr på nuværende tidspunkt. Og vi ser her, kørerne gør klar. De ruder lidt rundt der, Jesper. Ja, de er lidt nervøse. Heat nummer 15. Gito Tavling på bane 1. Davidson 2. Og Lindgren på bane 3. Og det er altså Jonas Davidson der i front. Og det er jo meget godt set med danske øjne, at det er Davidson der i front. Men Lindgren jagter hårdt. Han prøver langt ud nu, Lindgren. Tror du, vi kan finde på at hjælpe hinanden, Jesper, her? Fordi det bliver svært for Jonas Davidson at nå det her i den samlede stilling. Det ser i hvert fald ikke ud til, at der er noget hjælp at hente der. Man kan også sige, at Jonas han kører selvfølgelig op for at nå så langt op i feltet, for de næste placeringer efter 1, 2 og 3 i aften er jo selvfølgelig første reserve, anden og tredje reserve til næste års Grand Prix. Og det giver selvfølgelig en mulighed for at komme ind og køre en Grand Prix eller 2. Ja, så er de vel også de 2 unge kanoner i svensk speedway, dem her, der kæmper om måske at få et wildcard til næste års serie. Men altså en kendsgerning, det bliver Jonas Davidson, der tager sejren foran Frederik Lindgren, landsmanden. Super godt set med danske øjne. Og så bliver det altså Dennis Gito Tavlin fra Rusland, der får et enkelt point. Lukas Drymmel med her på 6 point, så han må helst ikke vinde den her i hvert fald. Det er en gyser, uden lige. Vi kan også sige, Steve Johnston, han er altså inde på bane 1. Han gjorde det faktisk fantastisk godt i hans tidligere heat. Han holder på bane 1 i rød. Lukas Drymmel bane nummer 2 i blå hjelmfarve. Og så er det altså Bjarne Petersen, som vi skal hæppe på. Her er han. Og bane 3 i hvid. Og så på yderbanen længs mod barrieren er det Krzysztof Kaspersiak. Nummer 2 ved det polske Grand Prix Bydgoszcz for lige nøjagtigt en uge siden. Han har ikke helt levet op til det i aften. Har kun 3 point fra hans 3 første heats. Det er ikke så god en start for Bjarne Petersen. Han er sidst. Han kæmper sig igennem der. Der er kamp om pladserne. Og det er altså Lukas Drymmel der i front. Bjarne Petersen presser på Kaspersiak. Petersen kommer. Bjarne Petersen er op på en anden plads. Det er slet ikke så dumt. Kaspersiak presser Bjarne Petersen. Kaspersiak er 3'er. Petersen 2'er. Nu kommer Kaspersiak på inderbanen. Men det er fortsat Lukas Drymmel tjekken i front. Kaspersiak er kørt forbi Bjarne Petersen. Bjarne Petersen prøver at gå indenom endnu en gang. Kaspersiak stejler. Han afviser. Petersen stadigvæk 3'er. Steve Johnson på en sidste plads. Der er en omgang tilbage. Lukas Drymmel i front. Kaspersiak på en anden plads. Kom nu, Bjarne Petersen. Det er meget, meget vigtige point, det her. Han prøver en aller sidste gang her i det sidste sving. Han prøver at gå ud på ydersiden af Kaspersiak. Drymmel vinder. Kaspersiak bliver 2'er, og desværre kun 1 point til Bjarne Petersen og 0 point til australieren Steve Johnston. Det var ikke den bedste pointfordeling til Danmark, det der, Jesper. Nej, man må nok sige, at det var faktisk det værste, der kunne ske, ved at vi får Lukas Drymmel op på 9 point nu. Ja. Og Bjarne får også kun 8 sammen med Kenneth Bjerre. Så Her maksimum. Han har i hvert fald været en klasse bedre end modstanderne i aften. Han har Krzysztof Kaspersiak. Han er i hvid på bane nummer 3. Han har 5 point. Det blev svært for ham at nå op og blande sig i kampen.
På yderbanen har vi Frederik Lindgren, svenskeren, som var i duel med Kenneth Bjerre tidligere. Han har stadigvæk et lille bitte håb om at kan kvalificere sig, men det blev hårdt det her. Jesper, tror du ikke, at landstræner Jens Dækman har fat i Charlie Gede her og fortalt ham, at du kører ikke forbi Niels Christian Iversen, vi siger 3 og 4? Ja, det vil jeg håbe. Charlie kan jo ikke nå noget, og ja, Niels Christian Iversen, han ligger til at kan vinde løbet. Fra jeg kan se heroppe, så er han på samme cykel, han har været på hele aftenen, og det er jeg jo hyggelig glad ved, for den har gået rigtig godt for ham. Og vi kan jo så konstatere, at han har nået, som du siger, Jesper, at få skiftet stelrammen, så han kører på den samme motor. 2 point til Niels Christian Iversen her, og så har han altså vinder af Grand Prix-kvalifikationen. 1 point, så er han med i Grand Prix næste år. Starten er gået. Og der er kamp om det nede i første sving med Kasper Schack. Og Iversen. Iversen stejler lidt. Kasper Schack er i front. Nej. Det var jo lige netop det, der ikke skulle ske. Jesper, hvad er der går galt nu? Det her, det er jo det er ikke godt. Og han slår hans fod, det er der ingen tvivl om. Men det her, det er jo det aller værste, der overhovedet kan ske, det her for Niels Christian Iversen. Hvis han nu blev udelukket. Jamen, det er det værste. Jeg håber, det er ikke sådan, som jeg kunne se det herfra. Nu vi selvfølgelig ikke se det i slow-mo nu, så er det igen... nu får vi billederne her. Kasper Schack er i front. Og det er Frederik Lindgren endnu en gang, som er på tværs. Der bliver i hvert fald ingen pladsklån til Kuka. Det er altså Gul, der er blevet udelukket den her gang. Kan jeg se herfra. Så heldigvis kan vi så konstatere, at Frederik Lindgren er altså blevet udelukket. Så set med danske øjne er det her jo helt fantastisk. Lindgren er ude, og det gør jo altså, at håbet for både Bjarne Petersen og Kenneth Bjerre bliver større. Men ikke nok med det, så får Iversen en chance for at komme med i omstart. Vi ser godt nok, at han uden på billedet her kan se, at han humper noget, og det er jo ingen tvivl om, det er hans skade. Her ser vi ham. Han kommer gående hen til cyklen efter styrtet. Nej, det er ikke godt. Jeg så hans fod lige inden løbet. Og bang, der kommer den. Gul hjelm bare udelukket. Smilet fremme. Vi får en omstart uden svenske Frederik Lindgren. Charlie Gede er kommet ind på banen i stedet for Damian Balinski. Han starter på bane 1 i rød. Niels Christian Iversen i blå. Det er ham, vi krydser fingre for. 1 point her, så er han Grand Prix kører 2008. Og på bane nummer 3 i hvid er det Christoph Kasper Schack fra Polen. Og det er altså Charlie Gede, der har lagt sig i front. Kasper Schack er på en anden plads, og så er det altså Niels Christian Iversen Buch, der er på en 3. plads. Kasper Schack kører forbi Charlie Gede. Gede er op og blande sig. Og vi ved jo, at Iversen skal have 2 point her for at vinde løbet. Der er kamp om pladserne. Charlie kører lidt op i banen der. Kasper Schack stadigvæk i front. Han blev svært hent. Charlie Gede på en 2. plads. Iversen på en 3. plads. Men altså 2 point her til Iversen, så er han altså vinder af det her. Men det tror jeg ikke, han når. Det bliver vist kun til et enkelt, som det ser ud indtil videre. Han presser på Gede her, hvor der er en halv omgang tilbage. Nu kommer han forbi. Han er kørt forbi Charlie Gede. Og det gør han. Niels Christian Iversen blev nummer 2 og vinder kvalifikationen til næste års Grand Prix-serie med hånden i vejret. Christoph Kasper Schack vinder heatet og tager 3 point og får 8 i den samlede stilling, men er desværre ikke nok til, at han kan kvalificere sig set med polske øjne. Men altså, det er en kendsgerning, at Niels Christian Iversen er dagens vinder og er Grand Prix-kører i 2008. Så meget af de 4 kører, der er på banen nu, har ikke muligheder for at kvalificere sig til næste års Grand Prix-serie. På bane nummer 1, Steve Johnston fra Australien. Og så har vi Tobias Kroner fra Tyskland. På bane 3, Royce Lean fra Australien. Og så har vi Dennis Gitu-Taulin på bane nummer 4. Og
det er russeren, der har lagt sig i front. Denis Gituzavlin har taget spidsen. Han er hårdt presset af tyskeren Tobias Gruner. Royce Lean er nu kørt op på en anden plads. Gituzavlin stadigvæk i front. Royce Lean på en anden plads. Tobias Gruner på tredje plads, og så er det Steve Johnston som er sidst. De kan kun pynte på resultatet, de 4 kører her, hvor Gituzavlin går ud på den sidste omgang. Royce Lean på en anden plads, og så er der lidt kamp om 3. og 4. pladsen. Her kommer Steve Johnston, han presser på. Uden for billedet, der ser vi nærkampen, men det blev russeren Denis Gituzavlin. Anden plads og 2 point til Royce Lean fra Australien. Et enkelt point til tyskeren Tobias Gruner, som er færdig for i aften. Og så bliver det altså 0 point til Steve Johnston fra Australien. Et enkelt point har ikke formået at levere varen i aften. Og så har vi altså på bane nummer 4 Lukas Strømmel, og han har 9 point. Han har stadigvæk en chance at kvalificere sig. Så Tomacek og Drømmel er de største konkurrenter til Kenneth Bjerre og Bjarne Petersen. Og der er styrt. Og det er altså Kyle Lee Gould, der er nede. Og så er det endnu en gang op til dommeren Mick Bates fra England at komme med en beslutning på, hvad der skal ske. Og det er altså en omstart med alle 4 kører. Han har simpelthen valgt at tage dem alle 4 med. Hvorfor gør man det, Jesper? Nu har vi set så mange styrt her. Jamen det er fordi, at kontakten er egentlig i indgangen af første sving, og der er altid meget trafik, for du skal have 4 kører ind i samme hjørne. Så derfor, på det meste, hvis kontakten er i første hjørne, så er det alle 4 tilbage. Som vi ser her. Ja, det vil jo ikke gøres noget, at Jonas Davidsson gik ud og vandt det heat her og tog point fra Tomacek og Lukas Drømmel. Nej, man kan jo sige, det er jo faktisk det perfekte for med danske øjne, det der skete nu. Hvor Jonas førte heatet, men håber man kan gøre det en gang til. Heat nummer 19 blev altså en omstart med alle 4 kører. Nummer 13 på ryggen. Canadieren Kyle Lee, som måske ikke har haft den heldigste aften. Om det er ryg nummer 13, det må vi lade guderne bestemme. Lukas Drømmel. Han har kniven på struben. Tomacek. Født i Prag. I Tjekkiet. Jonas Davidsson. Han har måske nok lidt at skal vise. Han kan ikke kvalificere sig. Men han vil gerne med frem og måske være den bedste svensker i det her løb. Og eventuelt og muligvis få et wildcard til næste års serie. Davidsson. Tomacek. Og der var en lille tyvstart der fra kanadieren, men dommeren lader starten køre videre. Og det er Lukas Drømmel fra Tjekkiet, der er i front. Jonas Davidsson i rød er på en anden plads. Prøver helt ind ved inderbanen at køre forbi. Drømmel i front. Davidsson toer. Tomacek er nede på en tredje plads, og set med danske øjne er det ganske udmærket. Hvis Tomacek kun får 1 point her. Men Drømmel kravler selvfølgelig op ad listen. Og det gør jo også, at Kenneth Bjerre ikke kan nå Lukas Drømmel. Vi skal helst have Jonas Davidsson op og vinde det heat her. Og der er en halv omgang tilbage. Drømmel fører. Og her kommer Lukas Drømmel i mål og laver 3 point. Det bliver lige akkurat 2 point til Jonas Davidsson
og et enkelt point til Lupus Tomaszek fra Tjekkiet. Ja, man kan sige, det er jo ikke, det var just ikke det bedste for danskerne. Gafurov, han er på bane 2, han har 7 point. Rafael Dubrovki, han har 9 point, han er på bane 3. Og så er altså Bjarne Petersen, bane 4, og han har 8 point. Så vi må nok også sige, Jesper, at få 3 danskere med i næste års Grand Prix-serie herfra, det får vi højst sandsynligt ikke. Men muligheden er der for at få den enkelt med, så men vi skal have Kenneth eller Bjarne. De skal have en heatsejr her. Og starten er gået. Der er kamp om pladserne dernede i det første sving. Det er Bjarne Petersen. Bjarne Petersen er skudt afsted. Rafael Dubrovki er på en anden plads, og Kenneth Pierre er nede på en tredje plads. Det er ikke så godt for Kenneth Pierre. Men det ser lyst ud for Bjarne Petersen. Kenneth Pierre er sidst nu. Nu kommer han op. Dubrovki på en anden plads. Kenneth Pierre har en hård kamp om tredjepladsen med Renat Gafurov. Nu kommer Bjerre. Bjerre kommer op på en anden plads. Helt fantastisk kørt af Kenneth Bjerre. Der er en omgang tilbage. Bjarne Petersen i front. Kenneth Bjerre på en anden plads. Det kunne ikke være bedre med dansk øjne. Bjarne Petersen kører over målstregen og sikrer sig 3 point. Kenneth Bjerre bliver nummer 2. Og så Rafael Dubrovki får altså 1 point. Og Renat Gafurov bliver sidst og får 0 point. Og efter hvad jeg sådan umiddelbart kan regne ud her, ligger landet således, at Niels Christian Iversen vinder løbet med 14 point og har sikret sig Grand Prix-pladsen også ind i billedet. Og så skal der altså en lodtrækning til nu. Den unge tjekke. Din holdkammerat, Jesper B. Jensen. Men lad os høre, hvad de siger til det. Ila Toroma, som er jurypræsident for det internationale motorcykelforbund FIM, og han står for lodtrækningen. Det er plat eller krone. So that's the head. That's the head, yeah, and we say that's the tail, yeah. Okay. And who's going to call what? I'll take head. You'll take head. Okay. Head. Heads it is. Og det bliver heads, You take the outside. og det vil sige, at det er kronen, der viser op. Det er Bjarne Petersen, der får lov at vælge, hvor han vil holde den. Klap bagi. Jeg tror, han tog bane 3 og 4. Så det vil jeg altså sige, Jesper, at Bjarne Petersen har simpelthen valgt at starte på yderbanen. Ja. Hvad kan det være? Jamen, hvis du næsten hele løbet igennem har yderbanen været en fordel, så det kan jeg godt forstå, Bjarne han gør. En utrolig glad, stolt, velfor, en fantastisk, skøn september, kold aften her i Vojens i det sønderjyske. Omkørsel om den sidste ordinære plads i Grand Prix-serien 2008. På inderbanen Tomaszek fra Tjekkiet og Bjarne Petersen fra Danmark på bane 4 længs mod yderbanen, og starten er gået. Bjarne Petersen misser starten, men så går han ind på indersiden. Han er i front. Det er helt fantastisk. Bjarne Petersen har lagt sig i front, og hvor han kører over målstregen. Nu er der 3 omgange tilbage. Kom nu, Bjarne, så skal den holdes hjem nu. Hvis du holder den hjem, er du Grand Prix-kører 2008. Men der bliver presset godt på. Tomaszek gør alt, hvad han overhovedet har i hans magt for at nå ham. 2 omgange tilbage. Bjarne Petersen synes jeg ikke øger. Tomaszek presser på. Bjarne skal holde tungen lige i munden nu.
Og hvor de kom ud i det sving her, så er der en omgang tilbage. Bjarne Petersen blev presset. Tomac prøver på indersiden. Han ved, at det er det sidste chance, han har nu. Skal det lykkes, Tomac? Han er sat af. Bjarne Petersen går ind i det sidste sving. Og vi må konstatere, at Danmark har 4 kører i Grand Prix-serien 2008. Bjarne Petersen har kvalificeret sig til næste års Grand Prix-serie sammen med Niels Christian Iversen, og der er jubel på lægterne her i Vojens. Fantastisk kørt af Bjarne Petersen, og sådan skal det gøres. Der var 3 pladser, og vi tog de 2 af dem. Vi siger mange tak, og det var sådan, det skulle være. Desværre lykkedes det ikke for Kenneth Bjerre, som var fantastisk godt kørende i aften. Her er der high five hele vejen rundt til alle tilskuerne for Bjarne Petersen. Han har gjort det igen, og kan nu sikre sig den 6. sæson som Grand Prix-kører. Sådan skal det laves. Hvor er det flotte Danmark. Vi er 4 danskere ud af 15 kører i Grand Prix næste år. Det må vi sige, at det er jo helt fantastisk, og her har vi den stille og rolige nordjyde, der har lige tid til at hilse på tilskuerne, og så kommer der lidt jubel op på baghjulet. Og vi må sige, Stegman, som blev interviewet i starten af løbet her, hvor han blev spurgt, jamen, hvad kan vi ønske os i aften? Kan der være 3 med? Jamen, det var nok ønsketænkning. Bjarne Petersen, tillykke med det. Hvad er det for en følelse, du har lige nu her? Lige nu, det er lige før man ryster, altså når man er ude i sådan en omkørsel. Vi var virkelig presset. Jeg synes ikke, at vi har for mange hestekræfter i cyklen. Det slås vi med hele aften, så her i omstarten, der var belægningen flyttet ind, så der spandt jeg igen, så jamen, det er stadig fantastisk. Altså. Men det, at du nu har sikret dig Grand Prix-status næste år, det må jo forandre hele sæsonen. Jamen det er sikkert nu satte man lige en streg under den dårlige sæson i Grand Prix. Ikke? Kan man tænke lidt fremad til næste år og få arbejdet lidt med det. Og så har du stadigvæk 2 Grand Prix'er, hvor du kan gå ud nu afslappet. Hvad tror du, det kommer til at betyde i Kresko og Gelsenkirchen? Jamen jeg tror ikke, det kommer til at betyde så meget. Selvfølgelig er jeg mere afslappet nu, men jeg føler ikke, det er jo ikke et problem før, hvor jeg er jo ikke nervøs. Der er andre ting, som jeg skal arbejde lidt med for at få brækket, kan man sige, skallen. Hvad er det for nogle ting, ganske kort? Ja, men med mig selv, med nogle ting, vi kan altid blive bag, og specielt har jeg følt i år, at jeg næsten ved, at man mangler det sidste, og det skal jeg have fundet ud af, hvad det er, der jeg mangler. Super, du skal ud på podiet endnu en gang. Tillykke med det. Tak skal du have. Lukas Drimmel, welcome back to the Grand Prix. How do you feel right now? I feel great, you know. We didn't have any practice because it was raining. It was cancelled last night. And last time I was on this track was 2002 Grand Prix before I moved to Copenhagen. So I was wondering what setup on the bike use, and I think first 2 races I was struggling a little bit with to get a setup right. But the track is always nice and smooth, so I got it right, and I'm really pleased to be back because I wasn't in Grand Prix for a few years. I was building my confidence. I wanted to really be in a Grand Prix when I get through the final, you know, because that proves that I'm good enough to be in a Grand Prix, and that's why I'm happy. So hopefully it'll be good next year. What does this mean for Czech Speedway that you now have a permanent Grand Prix rider again? The thing is, Czech Speedways, it's a little bit political thing, you know. They don't look for the results. I think they look where the Grand Prix is. You know, I never get a chance in the last 2 years to be even the wild card in the Prague GP because of the politician, the promoter just wanted to show his riders, and I am from different club. That was a difficult one, but I think it's a great one for Czech Speedway because we have one good rider in road racing Grand Prix. We didn't have any Grand Prix rider in Speedway at the moment. So I'm really pleased to be in the top riders and hopefully bring something for the Czech Speedway. Congratulations again. We look back to see you next year. I look forward to it. Thank you. See you later. Niels Christian Iversen, tillykke med vinder af Grand Prix Challenge 2007. Havde du regnet med det, da du stod op i morges? Jeg ved ikke, om jeg regnede med det. Jeg har selvfølgelig håbet på det, og jeg vidste at det kunne lade sig gøre. Ikke? Alle kører stod på 0 point, da vi startede, og jeg vidste, at hvis jeg lavede nogle gode starter, og så for at holde fokus igennem hele løbet, så var det muligt.
Tror du, det har været en fordel for dig, at du lige har haft de her 5 ugers pause på grund af en skade, og du blev lidt sulten igen? Jeg er i hvert fald blevet mere sulten, det ved jeg, men jeg ved ikke, om det var en fordel, for jeg har ikke, jeg har ikke kunne lade op på samme måde, som de andre kører. Jeg har ikke rigtig kunne føle den der skarphed, som man nogle gange har op til sådan et løb her. Jeg var en del nervøs i en løb, på grund af, at jeg var ikke helt klar over, hvordan det ben ville reagere, fordi at, jeg har trænet på det en enkelt gang i den uge her, og ja, det havde ikke været helt 100% vel, men jeg havde en del nerver på inden første heat, men det var ligesom om, da det første heat var overstået, ikke, så gled det lidt bedre, og jeg følte mig egentlig godt tilpas kørende. Hvordan skal du nu udnytte den her vinter og gøre klar til en ny Grand Prix-sæson? Du har jo prøvet det en gang før. Hvad kan du gøre bedre nu? Alt. Nej, altså... Vi tager det, som det kommer, ikke? Jeg prøvede det sidste gang, jeg fik utrolig meget hår på brystet af det, og jeg lærte utrolig meget af det, og vi forbereder os så godt vi kan igen, og så ser vi, hvad det bliver så. Vi glæder os til at se dig i Grand Prix-sæsonen næste år. Du skal ud på podiet og hyldes. Tillykke med det. Tak. Her har vi altså Bjarne Petersen, som kan juble over en tredjeplads. Og det er jo måske nok en tredjeplads, som er meget mere værd end en tredjeplads nogensinde har været. Og det er Jørgen Jensen fra Danmarks Motorunion, der overrækker blomster og pokaler. På en anden plads i aften er det altså Lukas Drømmel, som er tilbage i VM-kampen. Også Drømmel gjorde det rigtig godt. For her pokal og blomster af aftenens dommer Mick Bates, som altså her overrækker til Drømmel. Han er glad, Drømmel. Er også fastmand i Grand Prix-serien næste år. Og så kommer den absolute vinder. Det så næsten ud som om, at vi skulle have den gennemført med total dominans. Men alligevel. Nummer 1 i aften, mine damer og herrer, fra Danmark, Niels Christian Iversen. Ja, og et fantastisk øjeblik her på Vojens Speedway Center. Niels Christian Iversen, dagens mand i skysovs, vinder challengen og er med i næste års Grand Prix. Der er såkaldte shake hands til nummer 1. Et super dejlig aften her i Vojens, og med de ord siger Ib Søby som reporter i Ryttergården tak for en fantastisk aften, og Jesper B. Jensen, medkommentator, og Jakob Olsen, super tak for I kiggede med på DK4 og på gensyn næste lørdag.